Velkommen til en video, folkens. Jeg laver video, hvad spiser jeg på en hel dag. Så, som I kan se, nu er den der. Okay, vi laver mad til morgen, håber det går aften, så vi får det, vi skal spise. I se regnbuen derude, folkens. Lige der. Og så regnbuen. Lige derude. Så. Hold da, hva? Regnbuen er her. Lukker den nu? Okay. Mm-hmm.
se igen.